Okay. Goddag og velkommen til Megamind! I dag har jeg besøg af Emma fra Løvstrup. Emma har sagt ja til at svare på 10 spørgsmål fra hendes fans. Nej, det er bare mig, der stiller spørgsmålene, og Emma skal svare så godt hun kan. Er du klar, Emma? Så klar man nu kan være, tror jeg. Okay. Hvad er det, du absolut ikke kan leve uden? Min iPad. Anna. Okay. Hvis du kun måtte have 3 stykker tøj på, hvilke 3 stykker må det være? Hoodie! Og gælder også med undertøj. Altså undertøj, det... Ja, okay. Så vil jeg have undertøj og kjole på. Hvordan ser din drømmedate ud? Ligesom nejet for One Direction. Din yndlingsfarve? Grøn. Er du single? Ja. Hvilket land vil du gerne rejse til lige nu? Lige nu. USA. Hvad er det første, man ser, når man kommer ind på dit værelse? Det har min trappe, tror jeg. Op til himlen. Hvad er din yndlingsstearinlysduft? Hvad? Din yndlingsstearinlysduft? Det ved jeg ikke. Vil du have en vingummi? Ja. Tak. Hvordan siger man negleklipper på engelsk? Det ved jeg ikke. Det var 10 hurtigt til Emma. Se med næste gang, hvor en ny person bliver udsat for Megamind vingummi.